sammen, og velkommen til, film- og tv-hjørnet. I dag der vil jeg tale om noget, som er dæbe stort, nemlig inden for film- og tv-barsen. Der må faktisk en ny, som jeg må se i denne, altså en ny natteverden. Som hovedbolden laver. Og han har afsløret, hvem der spillede hovedhånden i den her film. Eller. Og det er hans datter, som hedder Fanny Bovendal, som er hans datter. Og jeg vil den næsten herop for jer, fordi så der ved I, hvad det er om. Instruktøren har alligevel løbet skyder for, der er en opfølger i grad, den har fået titlen Nattevagtens datter. Og nu øber han altså i en interview med Dino med titelholden og hvorfor ordholden er afsæt til en sande person, nemlig hovedsportsdags anden datter Fanny Bovendal. Med mener hun bejer sig. Og det tror jeg ikke, hun dør, fordi hun er begge to duespiller, og det ved jeg. Og jeg håber, at hovedet bliver imponeret. Og overtager han med en smid. Vi er jo på betonade her, så hun får kun ånden, for hvis hun offer sig ordentligt, og ja, du må, der er en ord, jeg ikke sige, men det står på videoen, det lover jeg, og vækter op, fortæller han dine, men så derfor er stavet i stævne stof af R. Hovedbolddad i fødderen med at udvide filmen. Fik af dog ved, så får vi den. Ja, og det ord, der var også på videoen, det er da ikke sådan, fordi. Og så optager vi en gang til næste år, fortæller han. Det var helt tilbage i 2017, at Hovedbolddad offentligt luftslørede tarten om at opføre til natteverden. Den dag fortsatte han, at han var i kontakt med de duespillere, der spillede med i Oranen. Alle stunde de havde vist i starten for at tage en hurtig til. Oranen blev i 1994 spillet af en ond Nidonai Dostoverdo. En rolle, der stunde viste sig at blive af store natte, nu hedder det, den bud. Efterfølgende har han ofte formået at stå dæmmen på de detonale lærere. Blandt andet med sin rolle i Demofos. Det bliver ikke for sådan, at
filminstruktøren og skuespiller datteren står bedderne sammen. I Ode Børgsdag sidste film 17 i mit øje for premiere den 28. oktober. Spiller Fanny Bogdad med i en rolle som spiller en nonne på en doktor. Tidligere har hun blandt andet været på håndlisten i Fredrik Stjernehinden på film fra 2007 og i Fe også fra Det Onde fra 2009. Ja, det var nyheden om en ny film, som hedder Nattevagten. Og jeg håber, at jeg har nu kan se med. Og jeg har faktisk nu bare ord om det her, fordi det var sådan, at jeg har faktisk nævnet Fanny i en video. Jeg har nævnet Hashtag på en video før. Nemlig, fordi i en afsnit af min duspederhjørne i sæson 1. Og hvis I har ikke set den, så nætter jeg den under bedivsen. Så nætter jeg også til Natiden under bedivsen, og Fanny ikke dem under bedivsen også. Og så nætter jeg også til min egen. Og så, ja. Og så vil jeg bare lige sige, at der kan I så med, og jeg håber, I har lyst til at se den. Og I må bare den gå ned og abonnere, hvis I har lyst. Og I må også lade videoen, hvis I synes, den er 2. Og I må også gerne kommentere under på kommentarfeltet, hvis I har noget på nettet. Og husk at like videoen, hvis I synes, den er 2. Og del med den. Og del videoen med jeres venner og familie. Og så må I have... Nu må jeg have en fantastisk dag og en fantastisk aften, når jeg ser den her. Hallo ny. Ja, ikke jeg. Og så ses vi i min næste video.